Når algoritmen er udtømt, vi er simpelthen nået hertil. Vi har kørt hjertestopbehandling, fremragende hjertestopbehandling i øvrigt i 15 minutter. Vi har givet medicinen til medicintidspunkterne. Vi har faktisk gjort alt, hvad der står i vores magt for at redde den her patient. Og nu er vi ude på 15 minutter. Hvad skal vi gøre? Er det ikke på tide, vi gør som min gamle vejleder og siger, Jens, hvis du har kørt 10 minutter, så er der ikke nogen grund til at gøre yderligere. Så er patienten død under alle omstændigheder. Er der nogen, der stemmer for, at vi stopper her og går videre til næste foredrag? Er der nogen, der synes, vi skal gå videre? Ja. Er der nogen, der ikke kan bestemme sig til, hvad vi gør? Ej, det er godt. Vi går videre. Vi er enige om, der er stadigvæk håb for den her patient. Og det er der også, fordi at, vi bruger jo den her genoplivningsalgoritme. Og der kan man jo enten have hjertestop, eller man kan være levende. Der er simpelthen ikke nogen mulighed for at være død, så længe vi bliver inde i algoritmen. Det synes jeg egentlig er meget, meget spøjst at kigge på. Der er håb forude, men hvor lang tid skal vi blive ved for den her 61-årige mand? Ja, det er nok også lidt svært at sige. Hvis vi kigger til Japan, så hvis man skal have alle med præhospitalt hjertestop, med godt neurologisk outcome, så skal vi nok blive ved i 50 minutter. Så vi kører bare derudad. Jeg er nødt til at komme med sådan en disclosure of interest. Jeg er opdraget i ALS-regi. Jeg har været på 1000 bogstavkurser. Jeg elsker algoritmer. Derfor har det været rigtig, rigtig svært for mig at være ude i enden af den her bro. For det første, så kan vi ikke se, hvad vej vi skal. Og der er mega tåget. Der er ikke rigtig særlig meget evidens at støtte sig til. Så det, jeg kommer til at fortælle jer her, det er primært røverhistorier fra de varme lande, som I kan tage med og muligvis bruge senere. For at have en disposition, så har jeg valgt bryllupsdispositionen. Den kan bruges til rigtig mange ting. Så jeg vil fortælle jer om noget gammelt, om noget nyt, om noget blåt og noget lånt. Det er sådan en gamle viktoriansk ramse, der er egentlig, som bruden bruger inden brylluppet, som gør, at det gamle, det er noget, der symboliserer tilhøret til den gamle familie, hvor hun egentlig har haft det godt. Og det nye selvfølgelig noget, der symboliserer den nye familie. Det blå, det er noget med troskab og renhed. Og så er der det lånte, det symboliserer egentlig tilhørsforholdet til den nye familie. Vi starter med det gamle, og når man er 43, så kan man huske det her. For dem af jer, der ikke er så gamle, så er det en telefon. Man kan ikke sende sms'er fra den her, men det er i hvert fald det gamle. Og det gamle, det er simpelthen det her. Optimer det basale. Det bliver ved med at være vigtigt. Ligegyldigt hvor mange ekstra stykker værktøj vi får til at behandle de her hjertestoppatienter, så er det her vigtigt. Det er hjertelungeredning, det er defibrillering, det er luftvejshåndtering og det er team. Så når vi står her med det her langvarige hjertestop, så hele tiden sørg for, at der er så meget som muligt hænder på thorax. Få givet hjertemassage. Sørg for, at der bliver skiftet massør. Sørg for, at massagen bliver givet ordentligt med dybde og frekvens. Sørg for at få defibrilleret de her stødbare rytmer. Gør det så hurtigt som muligt med så korte pauser som overhovedet muligt. Prøv at optimere elektrodeplaceringen. Prøv at støde under total exhalation eller på upstroke af thorax. Gør, man kan for at prøve at optimere det her. Læg en avanceret luftvej på de her patienter. Det er nok lidt kontroversielt. Der er jo ikke så meget evidens, der støtter, at det er det, vi skal, men det giver mening i mit hoved, og jeg mener faktisk, at den evidens, der findes ude i verden, ikke kan appliceres på danske forhold. Jeg tænker, hos os er det luftvejseksperter, der intuberer de her patienter. Så det giver mening, hvis man gør det under hensyntagen til genoplivningen, som er det primære, så giver det mening at få lagt en eller anden form for avanceret luftvej. Og så betyder time noget her. At komme til et team, der bare fungerer, det er som et velspillende orkester. Det er lækkert at se på, og de kommer simpelthen ud over rampen. At komme til et team, der ikke fungerer, det er som et slapt skoleorkester med ustemte ukuleler. Det er helt forfærdeligt. Så ved at træne vores teams, så kan vi gøre meget mere for vores patienter. Hvad med den her? Skal vi bruge den her? Nogen der jubler? Ja, er der en, der siger? Nogen, der siger nej? Nej, vi er alle sammen enige om, at vi skal bruge den her. Vi har alle sammen...
Ja, der var to, der var enige i hvert fald. Vi har alle sammen læst. Ja, alle er rystende uenige. Vi har alle sammen læst, at der er nok ikke noget, der tyder på, at den gavner den generelle hjertestop-population. Men jeg er fan af den her dims. Af to årsager. For det første, den fjerner en opgave for hjertestophold. Det giver ro på stuen. Det bliver mega nemt at give god hjertemassage hele tiden. Og nummer to, og nok det allervigtigste, det giver os simpelthen mulighed for at kunne få patienten hen et sted, hvor problemet kan blive løst. Fordi hjertestop, det er ikke en diagnose, det er et symptom, de fejler et eller andet, og det et eller andet, det skal vi have løst. Så med den her Lukas, der kan vi transportere patienterne hen til der, hvor deres problem kan blive løst. Jamen før, der kunne vi da bare lave hjertemassage bag i ambulancen. Ja, det er jo løgn. Gud har man ej kunne det. Det er maksimalt halvt så effektivt at stå op og give hjertemassage i en ambulance, som når vi bruger den her mekaniske diminut. Så jeg er fan. Jeg vil ikke sætte den på til at starte med, men lige så snart vi har etableret genoplivningen, er i god gænge, så vil jeg bruge den her. Hvad har vi ellers at gøre med gamle ting? Vi har en taske. Tasken, den er fuld af medicin. Og i tidernes morgen, faktisk indtil ja, stadigvæk, så laver vi altid tøm tasken, når vi er ude til sådan en langvarig hjertestop. Vi finder alt det medicin, vi tænker har virkning på hjertet, og det giver vi simpelthen ind i patienterne så hurtigt, vi overhovedet kan slippe afsted med. Er det rationelt? Måske i nogle tilfælde er det skadeligt. Ja, måske også i nogle andre tilfælde. Altså, hvis vi lige skal se, hvad jeg har været med til at tømme ud af taskerne og tømme ind i patienterne, så er det denne her liste. Og hvis vi gransker det lidt nærmere og giver det nogle farver, så tænker jeg, at lidokanin, magnesium og calcium, det giver muligvis mening og er måske ikke så skadeligt for patienterne. Vasopressin og steroider, det ved jeg ikke rigtigt. Men højdosis adrenalin, atropin og bikarbonat, der er efterhånden ved at være så meget evidens, der støtter, at det faktisk skader patienterne. Men så sidder vi i kaffestuen efter sådan en lægebilsvagt, og så bliver der fortalt historier. Kan du huske, da Jens gav 4 mg adrenalin, og så kom patienten? Man skal altid give 4 mg adrenalin. Eller når vi har givet 450 mg cortisone, så giver vi 100 mg lidokain. De kommer altid på lidokain. Det her, det er historie for de varme lande. Urban legends. Det er fordi vores hjerner, de ikke virker og spiller os et pus. Det her, det er confirmation bias og memory bias. Vi husker kun succeserne. Hvis vi kigger på evidensen, så skader det muligvis patienterne nogle af de her ting. Den eneste grund til at bruge det, det er så, vi kan bruge det her våbenskjold. Intet uforsøgt. Vi tømmer tasken. Når tasken først er tom, så har vi simpelthen ikke andet, vi kan gøre. Og så kan vi sige, at patienten er død ude i eget hjem. Der kom den næste. Så altså, det gamle, det var konstant fokus på at optimere det basale. Ellers giver det avanceret ingen mening. Og denne her figur, der kan de faktisk køre rundt tandhjulene. Yes, så når vi til det nye. Nu bliver det sådan lidt mere pinkt og fluffy det hele. Head up CPR. Det er velbeskrevet, ikke hos mennesker, men hos grise og hos kadaver, at det giver et øget cerebralt perfusionstryk og et øget koronart perfusionstryk. Det er anekdoten, der bliver fortalt, der var to forskere, der diskuterede, hvordan man skulle transportere hjertestoppatienter i elevatorer. Skal de have hovedet opad, eller skal de have hovedet nedad, hvis elevatoren er så lille, så man ikke kan have en helt borger derinde? Ja, det er sgu ikke noget at grine af. Det er der ikke særlig mange elevatorer, der kan. Så har man patienten på et spineboard, og så skal vi finde ud af, skal de stå hovedet sådan her, eller hovedet sådan der. Nå, men de fandt simpelthen ud af, når man gør det med grise, og grise, vi giver hjertemassage, så bedrer det simpelthen dit koronare perfusionstryk. Og vi har anonymiseret Dukane, så der er ikke nogen, der kan kende hende igen. Head up CPR. Så er der dual sequential defibrillation. Det foregår på den her måde, at vi har en patient med refraktær hjertestop, der er stadig flimmer. Det har vi også på dukken her. Og vi har stødt efter ALS-algoritmen rigtig mange gange. Det vi gør nu her, det er, at vi sætter to sæt elektroder på patienten. Her to gange apex og basis. Vi kan også sætte det ene par anterior posterior.
Vi lader vores defibrillator op, og så giver vi samtidig et stød, som så er to stød, fuldstændig samtidig. Hvad er rationalet bag det? Jamen det er, at vi får to forskellige vektorer, vi får påvirket hjertet fra to forskellige vinkler, vi får defibrilleret en større del af hjertemuskulaturen, større sandsynlighed for, det virker. Der er skrevet rigtig mange jublende case reports om, det virker. Hvis vi kigger på sådan mere samlet evidens, er der ikke så meget at komme efter. Muligvis virker det, muligvis et skud værd. Godt nok. Under hjertestopbehandlingen, så skyder vi alt, hvad vi kan med vores adrenalinkanon. Vi giver 1 mg adrenalin hver 3. til 5. minut til alle patienterne. Er der nogen af jer, der ved, hvordan den dosis egentlig er fastlagt? Og fordi det passer med en ampul. Og hvor meget skal et barn veje for at få 1 mg adrenalin? Et barn skal veje 100 kilo for at få 1 mg adrenalin. Det giver ingen mening i mit hoved. Nå, hvorom alting er. Vi skyder adrenalinkanonen af. Vi får alfa- og beta-stimulation, så det batter. Vi er ikke interesseret i beta-1-stimulationen. Vi er ikke interesseret i noget som helst, der giver takyarytmer, øger det myokardielle iltforbrug. Så nogen har forsøgt sig med at prøve at sætte en beta-blokade ind. Det kunne fx være med esmolol. Og det er også vist i få serier, at det muligvis kan øge antallet, vi får genoplivet. Godt. Vi fyrer simpelthen løs med adrenalin. Det giver en dejlig vasokonstriktion. Vi prøver at få så meget som muligt koronart perfusionstryk. Så er der nogen, der laver forsøg med grise. De viser, når de giver nitroprusid, som er en potent vasodilatator, så får de genoplivet flere grise. De har gjort det, at de efter 10 minutters ALS har givet en bolus af det her nitroprusid og fortsat hver 5. minut, og de får et bedre neurologisk outcome på deres grise, større overlevelse. Der, hvor jeg vil sætte mine penge, det er på det her. Målstyret genoplivning. Nu her har vi styret efter målet, patienten skal blive levende, og vi har styret efter målet, der skal gå 2 minutter. Men hvad hvis vi kunne styre efter nogle fysiologiske parametre? Nu har vi fået kapnografien rigtig godt indarbejdet i hjertestopbehandlingen. Vores incidale CO2 er der rigtig mange af os, der er begyndt at styre efter. Det er et rigtig, rigtig godt mål hos hjertestoppatienterne. Der er nemt at få, det er hurtigt at få, og det er ikke invasivt. Så er der nogen, der prøver sig frem med cerebral oximetri. Sætter 2 elektroder i panden på patienterne og ser, hvad er saturationen i hjernevævet inde bagved. Og hvis vi kan nå en værdi over 30, måske, som den laveste cut-off, så har vi en patient, der kan overleve det her. Og ellers er der nogen, der advokerer, at vi skal måle arterietryk på dem alle sammen, har lagt et femoralisk kateter eller et radialisk kateter, og bruge det diastoliske blodtryk som surrogatmarkør for vores koronar perfusionstryk. På den måde så kan vi styre den medicin, vi giver, måske ikke bare give 1 mg adrenalin ad gangen, men give det lige præcis den dosis, der skal til, for at denne her patient har det rigtige tryk. Så vi kan spare på medicinen og lave en genoplivning, der passer til den enkelte patient, og ikke bare standardpatienten. Det var det nye. Så er der det blå. Og der er 2 små ting, der er blåt, og så er der en stor blå ting. Kølingen indtager restkøling. Den er blå, fordi den er nok på vej ud, og den er lidt i bad standing. Så er der xenon. Den er blå, fordi den er ikke på vej ind endnu. Xenon viser sig at have neuroprotektive egenskaber, når inhaleret umiddelbart i forbindelse med ROSC. Muligvis noget, vi ser med neuroprotektiva, som noget, vi gør i slutningen af genoplivningen. Og så er der metylenblot, som vi bruger i de doseringer, vi også bruger, når vi henter det ud i antidotskabet. Og det er til de patienter, der har total vasoplegi, der overhovedet ikke responderer på vores katekolaminer. Der kunne det være et skud værd. Til sidst er der noget lånt. Det er noget med rør, slanger, pumper og bypass. Og det er noget, vi får fra vores nye familie. Det er jo perfusionister og thoraxkirurger. Og det tænker jeg, at du ved noget om.